Nationale Turistråd afslørede en ny 20 millioner euro reklamekampagne denne uge, instrueret af Danmarks mest elskede filmmager, Lars von Trier. Von Triers evne til at arbejde med forskellige danske temaer som voldtægt, incest og civilisationens iboende underkarakter gør han til en nationalskat. Den første spændende tv-reklame, der blev optaget udelukkende på mobiltelefonkamera ved brug af naturlig lys, og med skuespillere, der beholdt i sanseberøvelseskamre i 16 dage før optagelserne, vil blive udsendt over hele Europa senere denne uge. Her er en snigpremiere. Jan! Jan! Turistrådet regner der med, at reklamerne vil betale sig, hovedsageligt ved at tiltrække unge professionelle bymennesker, og som også har det største behov for at få deres selvværd ødelagt. Denne elegante nye reklame, kaldet Natteliv, vil blive vist på MTV Europa i morgen. Det var her, jeg blev voldtaget første gang. Det var mig, der voldtog dig. Von Trier spiller desuden på Danmarks fortryllende romantiske strenge og reklamerer med, at landet er det perfekte sted til at begynde en skæbnesvanger kærlighedsaffære. Reklamerne 2 år overgør færdige på grund af von Triers beslutning til at fæste sin kæbe sammen med ståltråd og kommunikere med sin rollebesætning og mandskab udelukkende med brug af sit hjemlavede tegnsprog. Og vi går videre. Vil hverken nogensinde true vores dominans i indendørs håndbold?